Goddag, Helene, og velkommen hjem til mig og til mit værksted, min atelier her i Ubio på Vestjylland. Desværre i år bliver det sådan via nettet, ligesom mange andre ting, da vi kan ikke komme til jer og udstille i jeres flotte arrangement. Nu var jeg så heldig, at fra 2016 fik jeg lov at komme og udstille i Nørhellene Vis og Kunst, og var så begejstret for hele arrangementet med kolleger og arrangørerne og gæster. Det var utroligt, at det er sådan en lille by, hvor der ikke engang er tankstation, kan skære sådan en stor begivenhed. Men det gør I, det gør I rigtig godt, så tak for det. Og jeg håber, at jeg får lov at komme i andre år også. Men nu i dag, jeg viser lidt fra mit hjem, hvad jeg har her lige før, så i et par malerier fra sidste år. Som I kan se, jeg er stadigvæk figurativ kunstner og realistisk kunstner, om det er surrealisme eller humorisme eller magisk realisme. Jeg tror, der er lidt af hver, så det kan jeg godt lide at kigge på virkeligheden på den måde og se alle mulige andre ting i det. Nu kan I se her de seneste værker, hvor dette maleri Sky is the Limit, og det handler om barndomsdrømme. Og det andet maleri bag mig, det er også noget fra barndommet, i hvert fald hvad jeg husker. Den er ikke helt færdig, og så må vi se, måske der er nogen, der gætter sig, hvad det handler om. Så det bliver sådan kort fra mit hjem, og nu skal jeg videre og arbejde, og god morgen til alle sammen, og skål!